så er det nye byggeri startet på Lindhøj. Til det, der skal blive til nye boliger og et nyt sundhedscenter. MLTV var med, da første spadestik blev taget på plænen på Lindhøj. Vi skal beklage den forringede lydkvalitet på indslaget, hvilket skyldes den meget blæst denne dag. To. Ja. Ja, men så vil jeg gerne på Munkebo Kommunes vegne byde velkommen til denne lille ceremoni. Første spadestik til endnu en udvidelse af Lindhøj Plejecenter. Munkebo Kommune er jo en ung kommune, så det vil sige helt frem til 1986-87. Der var vi så unge alle sammen, så der slet ikke var behov for et plejecenter. Det blev så bygget, og det her sidste 80'erne havde vi så vores plejecenter i Munkebo. I 98 var vi første gang i gang med en udvidelse på Vest- og Nordfløjen, fire boliger hver sted. Og så blev der lavet et særligt demensafsnit med 7 pladser. I 2002 så var der en ombygning til, hvor vi flyttede administrationen ud i en særskilt bygning, fik renoveret alle badeværelser og oprettede 6 aflastningspladser. Så vi har i dag et plejecenter med 26 boliger, 19 almindelige boliger og 7 i demensafsnit. Så sætter vi så spaden i jorden i dag. Og det er en nybygning i første omgang på dette her sted med 12 boliger. Og så bygges der nede ved Brunskærskolens gamle gymnastiksal. Der bygges til selve salen et sundhedscenter, kalder vi det. Det er et begreb, som i dag forvirrer nogle mennesker. Men vi kan sige, det er kort og godt. De aktiviteter, som er på Lindhøj Plejecenter i dag, fysioterapi, ergoterapi og anden, der flytter fra selve centret ned i den bygning. Og når det er ude, så bliver det omdannet til 10 boliger. Og efter sådan en samlet til ombygning, så vil vi så have 48 pladser, hvoraf de 7, det er i demensafsnittet. Og så kan man sige, at kommunestruktur og Munkebo er en del af en anden kommune. Men det er jo tanker, som er nøje gennemtænkt. Fordi selv i en fremtidig kommune, vil der jo være nogle geografiske enheder, som naturligt skal høre sammen. Og Munkebo kan vi i dag opmåle med ca. 6.000 mennesker. Så der vil det antal plejeboliger sandsynligvis kunne dække også behovet i fremtiden. For det er jo sådan, at når folk har boet i et nærområde, så vil de også gerne slutte deres liv i et nærområde i en bolig, der er tilpasset dem. Så derfor kan vi sige, at antallet af plejeboliger er nøje afstemt med, hvad der kan forventes af den enhed, der her våger på os i fremtiden. Så vi står foran et spændende byggeri her. Der er nogle gode og kompetente personer, både på teknikssiden og ingeniørsiden, arkitekter og andet, der er klar til at tage fat. Så vi har store forventninger til jeres produkt, som vi så kan indvie først i det nye år. Det glæder vi os til. Og ikke mindst dem, der i dag må nøjes med at være på en venteliste til et plejehjemsbolig, glæder sig til, at det er færdigt, så vi kan tænke igen den rigtige bolig, efter deres behov. Så med disse ord vil jeg lige stille den her obligatoriske et øjeblik og tage et spadestik. I kan høre gravemaskinerne, de suser i baggrunden. Det er jo svært for mig. Så prøv at grave ud i græsset. Kan da godt arbejde kommunalt, så skal det ikke gå så hurtigt. Så med disse ord ønsker vi held og lykke til Lindhøj Plejecenter. Og så skal vi som tradition nu få råbe et trefoldigt leve. For Munkebo Plejecenter, det rummer os.